Hej, så er vi nået i uge 11 i vores uddannelse, og i denne uge skal det handle om designprincipper. Og opgaven lyder på, at vi skal lave en forside, lavet i XHTML, og jeg kan forstå, at den også skulle laves i HTML5. Og den skal være til en butik, der sælger cupcakes, som viser, at vi har forstået det væsentligste elementer i denne uges pensum. Og de elementer er det gyldne snit, enkelhed, ensartethed, farver, figur, dannelse, fleksibilitet og brugbarhed, genkendelighed, gentagende eksponeringer, og så var der også gestaltprincipperne. Og forudsætningen for denne opgave, det er ved interesse og forskellighed. Og det har jeg også taget lidt højde for jeg begyndte at lave en side i HTML5, hvor jeg brugte en teksteditor, hvor jeg sad også og lavede noget CSS-style, og jeg synes ikke rigtigt, at jeg kunne nå den helt store skridt med den tid, jeg havde. Så jeg har lavet den i WordPress, hvor jeg fandt en HTML5 template, som jeg har modificeret lidt. Så lad os kigge på siden. Her kan vi så se hjemmesiden. Jeg har lavet en hjemmeside til mit firma, som hedder Cupcake House, hvor jeg har et slogan, som hedder Bake Like in the Old Days. Og det kører mit firma også på, det kører også lidt på forsiden. Og man kan se både på mine skrifttyper i menuen og teksten, at det er den samme slags, som man brugte til at trykke på bladet, inden skrifttyperne blev digitale. Hvis vi begynder med det sidste først, hvor vi snakker om gestaltprincipperne, eller gestaltloven, så har vi nogle lov, det handler om loven om nærhed, loven om lighed og loven om lukkethed. Det er noget med, at det kan være en hel del informationer på en hjemmeside. Og derfor er det vigtigt, at man skiller dem ad, dem der hører sammen, for at gøre det mere overskueligt. Og loven handler lidt om, hvordan vi opfatter og organiserer elementerne i vores hoved. Og derfor er den her lov meget god at bruge i webdesign også, hvor man kan se, hvilken information der hænger sammen. Og det kan man gøre blandt andet med at lave linjer eller rammer, så man kan se, hvilken information hører sammen. Man kan se ved at putte information i kasser, det er noget vi kender til, det gør os trygge. Hvis vi kigger på hjemmesiden, så kan vi se, at vi øverst har en banner med et logo på, og der står Cupcake House, og slogan nedenunder, der står Bake Like in the Old Days. Og det bliver skiftet ad med den nederste linje. Man kan også se, at hele siden er måske den første ramme, hvor vi kan se det her papir, eller hvad man skal kalde det, som laver den her ramme. Det er ligesom hele siden. Men så kan vi også se øverst, at det er en linje her, som skiller menuen fra headeren. Og så har vi to streger her med nogle prikker imellem, som også viser menuerne. Og nedenunder har vi en overskrift med en anden skrifttype, så man kan klart se, hvad det er, vi har at gøre med. Og så har vi nogle billeder, som også forstyrker vores sanser så bedre er. Og nedenunder står der noget tekst. Og mellem menuen og hvor teksten slutter, der er der også en linje, fordi det, som skiller det ad igen. Så det her er faktisk boks nummer 3, og nedenunder har vi så en header, en footer, hvor jeg har skrevet, at jeg leger med tanken, at jeg har en restaurant også, eller et bageri, hvor man kan komme ind og købe og smage på varerne, og hvilke tidspunkter de har åbnet. Hvis vi så hurtigt gennemgår punkterne, som vi har været igennem det her pensum, så var det ene punkt enkelhed.
Og det har siden helt klart, den er meget enkel. Det står ikke mere information på siden, end det er nødvendigt. Det eneste, som jeg har 2 gange, det er faktisk også det, som er det vigtigste. Det er det, jeg gerne vil have øverst inde på min side, at lave nogle ordre. Det kan du enten gøre ved at klikke på order i menuen, og jeg har også skrevet det med tekst nederst på linjen, når man kan trykke for at bestille. Selvfølgelig, ja. Så har vi ensartethed. Alle siderne er ens. Hvis jeg har lavet story også, hvis vi klikker på den, så kan vi se, at skrifttypen er den samme. Vi har et billede midt på, og vi har en tekst der, så du bliver ikke overrasket over noget nyt. Og det hele står samme sted. Billederne er samme sted, og så videre. Og farverne har jeg lavet sådan lidt til temaet. Det er en cupcake hjemmeside. Derfor synes jeg, at det er formodning om, at det er muligvis mest kvinder, der er på siden. Og jeg har også prøvet at lave sådan lidt feminin. Og det synes jeg er lykkedes meget godt. Jeg har ikke brugt så meget figurdannelse på min side, men jeg har et logo, som jeg sagtens skulle have lavet lidt mere med. Og det kunne garanteret blive et rigtig godt logo, hvis jeg havde lavet det billede ud af det og så videre. Hvis vi tager fleksibilitet og brugbarhed, så må vi sige, at siden er ikke så fleksibel. Det er ikke så forfærdeligt meget på den. Men til gengæld så er den meget brugbar. Du ved, hvor tingene er. Og det eneste, som er fleksibelt, det er, at du kan gå ind og lave nogle ordre. Og der er det også meget vigtigt, at den side er genkendelig for brugeren, så det ikke bliver for besværligt. Og så har vi et punkt mere, som hedder genkendelighed. Jeg er sikker på, at når du har været på den her side en gang, så kender du den igen, fordi den er meget genkendelig. Da den også er meget overskuelig. Så ja, den er genkendelig, og jeg synes også, at mit logo, overskrifter med banner, den vil også være genkendelig, hvis den bliver vist flere gange. Og så har vi et punkt, der hedder gentagende eksponeringer. Det har jeg selvfølgelig ikke mulighed for at bruge, men det at du brander et eller andet, viser det i fjernsynet og får lavet plakater og må høre om det i radio, det er med til at eksponere siden. Og det er det, vi kender fra Coca-Cola og Apple. Vi ser det alle steder, så vi skal bare næsten se noget rødt med hvid farve ind i, så ved vi det er Coca-Cola. Eller vi ser et æble, så kan vi vide, at det er et Apple-produkt. Og det er så min side. Ja, jeg kan også se alle billederne, som er på siden, de er ens, så man bliver ikke overrasket over, at billedet er større eller mindre, eller noget. Så jeg har arbejdet meget med ensartethed. Tak for det.